lige en lille indflyvning til vores åben by, altså komme med på sammenholdet. Man vil i løbet af tidsrummet fra 10 til 15 have muligheden for at komme forbi omkring hallen og uden for hallen og på skolens område, opleve foreningerne stå og vise deres forskellige aktiviteter frem. Det er ikke noget med, at det er en konkurrence, man skal igennem. Det har muligheden for at komme ind og prøve deres forskellige aktiviteter. Og om eftermiddagen, der skal vi jo ind og have bordene dækket ind i hallen. Det går lidt ud på, at man håber på, at man rykker sammen på gaden eller gaderne og laver en bord. Det kan være, at det er et bord til 19 personer. Så vil der stå et bord ind i hallen, der er klar med 19 personer til. Men man skal selv dække bordene. Man skal selv finde ud af, hvordan skal den pyntes. Skal der være en tema, så finder man selv ud af det. Og maden har man også selv med. Drikkevaren skal man købe i hallen. Og der vil komme noget i løbet af aftenen, forskellige underholdninger. Og hen ad, når vi er færdige ved en 23.30-tiden, så stopper vi. Så hjælper vi hinanden med at rydde op, og kl. 24, så tager vi hinanden i hånden og siger tak for i aften. Lidt omkring lige med underholdningen, det bliver sådan, lige inden vi sætter os til at spise, så har vi lige en, der varmer os lidt op. Og i løbet af aftenen, så bliver der noget diskotek for børnene nede i minihallen. Der bliver noget underholdning for seniorerne, man kan sige sådan, med Tom Donovan. Og der vil komme en DJ, som spiller lidt musik til os i løbet af aftenen. Håber, at I får jer meldt til hos jeres vejformænd, og så ses vi til en brag af en fest.